Jeg hedder Birgit Kofod, og jeg er centerchef for Bytorv Horsens. Vi benytter Centerradioen, som vi har fra Agerbæk Reklamelyd. Centerradioen er et rigtig godt tilbud til vores butikker, og vi er super glade for radioen, da det skaber en rigtig god stemning her i centret, som gør det hyggeligt og rart for kunderne at være her. Butikkerne får også den mulighed, at de kan reklamere i radioen, og det er de rigtig glade for, og det er der rigtig mange af vores butikker, der gør. Vi er super glade for at have Agerbæk Reklamelyds Centerradio her i centret. Velkommen til Centerradioen. Et skræddersyet tilbud til centre og dets butikker, der skaber stemning og information til kunderne i gangene. Centerradioen giver mere liv i gaderne og samtidig informerer om tilbud og tiltag i centrets mange butikker. Fordelen er klar. Udover god musik i højtalerne, får kunderne også information om ting, de måske ikke umiddelbart havde fået øje på. Centerradioen er et mix mellem god musik og reklameinformationer fra butikkerne og selve centret ud til kunderne i gangene. Butikkerne råder hvert over et reklamehul i æteren på op til et minuts længde. Her kan der så reklameres for tilbud, udsalg, særlige oplysninger eller hvad butikken nu har brug for at kommunikere ud. Også centret selv får mulighed for at fortælle om blandt andet åbningstider, praktiske informationer og aktiviteter. Informationerne køres i rotation, så hver butik er på 1-2 gange i timen døgnet rundt. Selvfølgelig speaket af en professionel speaker. På denne måde giver vi altså butikkerne mulighed for at forlænge deres facade og reklameskilte for forretningen og ud i alle kroge af centret. Jeg hedder Cecilie. Jeg er butikschef i Beyond her i Horsens, inde i Bytorv Horsens. Og jeg synes, det er rigtig fedt med centerradioen, fordi at den er med til at give os nogle rigtig gode spots, hvor at gæsterne, som går rundt i centret, får en rigtig god opmærksomhed på, hvad der sker i butikkerne. Og der går man simpelthen bare hen til computeren og sender en mail og siger, hvad man gerne vil have, der skal ske. Og så er de på den med det samme og får lavet spottet, og det er på rigtig, rigtig hurtigt. Butikkerne kan ændre spot så tit, der ønskes, og der betales ikke ekstra for at få den produceret. De fleste butikker får fornyet deres spot én gang i ugen, men hyppige skift kan altså også lade sig gøre. Spottene er produceret ud fra en fast skabelon, introjingle, speak og outrojingle. Der er ikke musik og effekter under speaket, da dette ikke lyder optimalt i centres ofte store gange. Jeg er Nette Clausen, kommer fra Nana XL i Esbjerg Storcenter. Vi er rigtig glade for at bruge centerradioen igennem Agerbæk Reklamelyd. Det er super nemt lige at gå hen til computeren og smide et par slikord, og så klarer Agerbæk Reklamelyd resten. Det kræver ikke meget tid fra butikkernes side at være med. Kommunikationen foregår på mail. Vi sender en mail ud hver uge, som butikkerne kan besvare med stikord eller færdig tekst, hvis de ønsker deres spot ændret. Butikkerne kan også vælge blot at lade et standardspot køre hele tiden. Vi hjælper selvfølgelig med teksten. Spottet produceres og er så på inden for 24 timer. En anden vigtig ingrediens er musikken. Vi vælger stilen i tæt samarbejde med centrets ledelse. Dog anbefales en forholdsvis slow soft pop stil. Man har bevist, at musikkens tempo og energi kan aflæses i lytterens humør. Men netop det rigtige musikvalg sætter vi farten ned på kunderne og får dem dermed til at blive længere i centret. Vi ændrer musikken i forhold til årstider, jul, sommer med mere. Og ligeledes kan vi lave et koncept til særlige lejligheder, som for eksempel Halloween, hvor vi kan spille uhyggelig musik til et aftensalg. Det eneste centerradioen kræver fra centrets side er, at vi har adgang til højtalersystemet. Her bruges der ofte det i forvejen lovpligtige varslingssystem. Centerradioen tilkobles som en helt almindelig CD-afspiller, og dermed skaber den ikke problemer for varslingssystemet. Endvidere skal centret sørge for at have en aftale med Kodagramix og afholder dermed udgiften hertil. Vi kan også levere en løsning uden musik og dermed undgå Kodagramix-afgifter. Altså kun med informationerne i højtalerne. Endelig skal en lille praktisk, men vigtig detalje være på plads. Der skal være internetadgang i nærhed af centrets lydanlæg. Mit navn er Werner Thomsen. Jeg er centerchef her i Esbjerg Storcenter. Og jeg har fornøjelsen af at arbejde godt sammen med Agerbæk Reklamelyd. Og det må jeg sige, det leverer de til vores fulde tilfredshed. Det er et system, der virker rigtig godt. Vi håber, du har lyst til at prøve centerradioen fra Agerbæk Reklamelyd. Kontakt os og få en uforpligtende gratis prøveperiode.